Se, sådan ser et øre ud. Og her er et par knæ. Og her en fod. Igen et øre. Her er et øje. Se dette menneskes øje. Og så kommer en mund. En mund. Og igen en mund. Går, løber, springer, falder, går, lægger sig, lægger sig. Se, nu falder han. Sådan falder han. Hvordan falder han? Sådan falder han. Se, nu lægger hun sig. Hvordan lægger hun sig? Sådan lægger hun sig. Sådan. Der ser vi det perfekte menneske ligge, efter at have lagt sig. Nu klæder det perfekte menneske sig af. Tøjet skal tages af. Butterfly, jakke, sko, bukser, støvler, sokker, kjole, nylonstrømper, BH, trusser. Tøjet skal af. Det perfekte menneske klæder sig af nu. Hør så musikken. Se her. Nu er der også et bord i rummet. Og stole. Og mennesket. Musikken og stemmen. Det perfekte menneske skal spise og drikke. Vi vil se et måltid. Hvordan spiser det perfekte menneske? Vi vil se dets øjne og dets mund, som spiser. Vi vil høre lyden af kniv og gaffel. Vi vil se fisken blive skåret for, og vinen blive skænket i glassene. Værsgo, der er serveret. Dejlig kogt laks med hvide kartofler og sauce hollandaise. Dertil en flaske hvid vin, Chablis. Laksen er en fin fisk og smuk at se på et bord. Se, den fortjener at ligge på sølv. Nu skal den spises af det perfekte menneske. Over på tallerkenen. Læg kartofler ved, og derpå saucen. Vinen står fornemt i det svære glas.